netop kommet ud fra fællessalen inde på Christiansborg, hvor der har været høring omkring omskæring af drengebørn med mange forskellige perspektiver, alt lige fra religiøse, fra jøder og muslimske, men også fra medicinske og sundhedsmæssige perspektiver, og selvfølgelig personlige historier og personlige beretninger. Det har været enormt berigende, men også følsomt. Der er rigtig mange følelser forbundet med de traditioner, der ligger i at omskære drengebørn. Vi har også haft nogle refleksioner omkring overholdelse af menneskerettighedskonventioner, både for børn og for voksne. Og mit samlede vurdering umiddelbart er, at omskæring er ikke for børn.